Jeg har fået et stort indblik i sådan sangskrivernes verden i hvert fald. Det der med at skrive en sang. Jeg troede, det var sådan, hey, så skriver vi lige det her, og synger det her, og spiller det her, og så var det sådan lidt. Men det der med at skulle sidde og finde på en sang, det er svært, synes jeg. Det var svært i starten, men så når man bliver fanget af stemningen, så kløver man bare ord for ord. Og så det der med, at vi har haft det fedt. Også bare sådan det der med sådan at prøve at lave noget selv, det er sådan, jeg har fået mere erfaring på mig selv og mine evner også, og det synes jeg selvfølgelig er vigtigt, at nu kan jeg selv måske gå hen og begynde på en sang, og måske spørge folk til råds, få lidt hjælp der. Jeg synes, man er kommet tættere på de folk, og man har ligesom kunne gøre det, man var god til. Og så synes jeg også, man har lært meget at skrive en ny sang, hvordan man gør det og sådan noget. Det har været rigtig fedt. Men også bare selve oplevelsen i alt det her, vi har lavet. Det der med, at vi har fået på den måde sådan et fællesskab, og at vi skulle arbejde, har skulle arbejde så meget sammen. Det har været rigtig fedt. Ja, og det bliver også sikkert også rigtig fedt at komme på scenen. Det er noget, man vil huske. Så en lille smiler. Man kan ikke lade være med at stå og smile til hinanden, sådan kigge rundt på de andre og så smile, fordi det er sådan, sangen gør en glad, og de mennesker, man har været sammen om at lave det, man bliver så glad. Jeg tænker bare stadig sådan, at for eksempel, at jeg snakker med måske ikke så mange her, og så tænker jeg bare, det er jo fedt det her. Nu har jeg fået en bedre forhold til nogle andre. Og Ja, det var en fængelig snak. Ja, lige præcis. Det.